Hej, så hvad så YouTube? Jeg er i en intens kamp lige nu. Intens kamp. Det kan jeg godt se. Altså, du har ham næsten. Ja, motherfucker. Ej, jeg er ikke marmor. Hvor fanden er det? Skal også blive... jeg skal reload. Pis. Du har ham næsten. Og som I kan se, det så spiller vi mere Roblox og Got it. rip ham. Ja, spiller vi mere Roblox herinde på en tycoon. Meget sjovt. Jeg har set den her før. Så vi har lige lyst til at spille den igen, bare for at bringe bilerne frem. Skal du med mig i IBS og nogle våben? Jeg burde gerne have nogen, du godt kan få. Det er et fucking fedt spil, der. Og det er penge. Døren er åben, hvis der. Altså, hvis du gerne vil herind. Okay. Tykke gummy candy floss. Tykke gummy candy floss. Fat candy floss, hvad er det du sagde? Tykke gummy candy floss. Tykke gummy candy floss. Synes det måske det er sjovt? Min storebror døde. Tykke gummy candy floss. Wow, shit, nigga. Fuck. Han er hacker ham der. Dark Killer. Jeg kan ikke gide. 19 millioner. 19 millioner. Du sukker hans bas lige for at prøve at se det nu. Fuck. Han hacker. Vi opsporer ham, og så hacker vi fandme hans lejlighed. Fuck. Okay. Var det her lige før du var over? Ja. Okay, fuck han den hacker. Fuck. Man. Ej, det skulle... Okay, fuck, han får os meget på en gang. Fuck, no. Jeg skal i hvert fald lige også skænker mig selv lidt penge. Lidt penge og saftevand. Sådan, så bliver det opgraderet. Fuck, en tikstropper er stor. Ja. Jeg fik også lige købt den. Og det er så en er det ikke episode 2? Da vi sidste gang fra vi spillede sådan lidt random gaming. Det tror jeg. Ja, det tror jeg vist, for jeg næsten lige uploadede den, så... Lille kattemisser. Lille kattemisser. Ich habe einen Sniper. Somebody shoot at my house. Fuck, nobody's coming in. I'm moving out. Men hvad laver du så lige nu? Nej? Ja.
Jeg er i min base. Okay. Hvad laver du så her nu? Jeg står bare og hopper på den her lille kiste. Nå, men nu når der ikke er noget at snakke om, kan du så ikke fortælle lidt om din kanal? Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg skal fortælle om min kanal. Du har videoer der på. Nå, ja, jeg har videoer på min kanal. Det er info nok for i dag. Ej, du må godt gå ind og tjekke min kanal ud. Giv mig lidt flere subs. Jeg runder snart, jeg tror 21 subscribers nu, og jeg har snart 1200 views. Ja, okay, det er da sygt. Ja, det er faktisk fedt nok. Det går sgu også. Så skal du skal også på et tidspunkt lave en eller anden 50 subs eller 100 subs special, når du får det. Jeg tror faktisk snart det kommer, tror jeg. Så stemmer jeg for, at du gør et eller andet virkelig sygt. Springer i en flod med bundede hænder. Hvis du overlever, så er det gode ting. Hvis du dør, så... Så fortsætter jeg som YouTuber. Hvis jeg ikke overlever, så må jeg nødt til at lukke min kanal. Ja. Nå, okay, det var bare en, der grinede i baggrunden. Masser af penge til mig, for jeg elsker kun penge. Penge er hele verden. Kun penge. Masser af penge. Masser af pik. Nej. Masser af penge og sodavand. Madame Morgen. Jeg gør det. Masser af penge og tarteletter. Jeg gør det. Sådan. Så fik jeg den. Hurtige penge. Ikke prøv. Så det er ikke alt for... Har du også set den? Ikke bælve en kuffert. Er døren åben? Hvordan når jeg åbner der? What? Nå okay, jeg troede fandme han overlevede. Prøv at se, en masse skiver af død mand. Det er svært, det skal du passe på. Må jeg klappe op? Det er svært, nå. Det er farligt at lege med sværd. Ja, det er det ældst. Må det skyde mig med noget, der siger bange. Så kan man godt... Står den i den der grønne bubel. Ja, vi kalder den en bubel. Eller så prøv lige at stille ind. Tænk, hvis man kunne redde sig selv ved at stille sig herinde. Okay, der stumper og skiver. Han ligger stumper af Alex's krop. No, nigga. All my bras. Sucking on my balls. Gæt hvem der har M4. Dig. Gæt hvem der har penge. Mig. Gæt hvem der har flere penge du har. Ej, det har jeg faktisk. Ja, på den der, og så den der har jeg ikke råd til. Så en han er ude, han er på vej over mod din base. Okay, jeg åbner døren. Ej, helt ærligt, så hopper han bare udenom. Han er på sin en idiotisk flaghus udenom. Er du ind? Ja, jeg er en Kom så, Batman. What you gonna do about it, nigga? You ugly little butterfly. Han er på vej mod sin base igen, fordi han er en pus. 23.000. Han har næsten mistet alle sin liv. Fordi jeg er så OP som jeg er. Jeg har også mange penge. Nu har jeg bare brugt dem.
Triple ruby dropper. Upgrade. Købe. Third ruby dropper. Diamond dropper. Jeg kommer til at vælte mig i penge lige om lidt. Ja, jeg ville måske også det penge lige nu. For hvis hver nummer, jeg får bare mange penge. Jeg kan fandme ikke sige det på andre måder. Jeg tror fandme, jeg sætter noget baggrundsmusik på. Jeg sætter lige noget baggrundsmusik på. Hvad skal det være? Jeg har et godt forslag. Jeg håber, du vil hjælpe dig. Nu har jeg fundet dem. Ej, det er Justin Bieber. Der kommer nemlig den anden en. Get inside your motherfucking house, motherfucker. It's fun. Get your hands up in the air, hold on. Beat your waist. I wanna blast your brains out until you can't think anymore. Get your hands up in your air. I wanna blast you into pieces, motherfucker. Jeg kan ind igen, skal jeg lige lukke den. Jeg kan godt blive med den lue. Øj, det var mange penge. Fedt, jeg har fået en overetage. Nice. Nu har det en taget en svar ud her. Nu var det du får svar ud. What the? Yes, den 40.000. Jeg gør det. Prøv mig ikke at finde mig. Jeg gør det. Se, nu ryger pengene bare ind. Wow, man tjener sgu godt nok mange penge på så lidt tid. Der er så en missekat. Hvordan tager jeg den der pistol ting? Den er svær ting over. Åh, no. Hallo? Hallo? Hvorfor tager jeg den ikke? Hvorfor kan jeg ikke tage den? Jeg prøver at tage sådan en pistol, så er det en pow. Metaldropper. Second metaldropper. Jeg kan købe minigun. Kan du høre, om der stod der?
Hey, det må du ikke sige, Emil. Jeg glemmer til Ip. Så nu tryller pengene bare ind. Du tryller de simpelthen ind. De trole. What a miss. 200.000. Sådan. Så kunne det bare ikke blive bedre. Det kunne det så lige. Nice. Fedora. Shit. Og på båndet til, så har jeg allerede de 10.000. Hat remover. Fuck, hans hat ligner lort nu. Det var ikke det, hvor han skulle have. Det skal være commando. Og det er længe siden jeg spillede der, men det er godt nok stadig sjovt at spille, det må jeg godt nok sige. Det er ikke det, hvor der kommer det der, altså sådan der heaven. Jo, heaven. Heaven. Heavy heading. Jeg skal så meget op til heaven, for jeg skal fandme ikke til hell. Hell and Dill. Og nu synes jeg lige, vi skal snakke om noget vigtigt. Jeg synes, vi skal snakke om den der lemon sodavand, jeg sidder og drikker. Jeg vil godt høre jeres mening om, hvad I synes om det. Nu er det så lige, at Alec her, han kan ikke lide det så godt. Jeg er ikke så, jeg kan lide det. Jeg synes bare ikke, det smager lige så godt som... Det er ikke noget, man har lyst til at drikke hele tiden. Skal vi sige det? Ja. Du kan sige, at man smager granat af det her, så vi bare dræbt ham hele tiden. Masser af granatæbler. What the fuck? Jeg dræbte, man har fucking guldsvær. Fuck dig, gulddreng. Gulddreng. Er det ikke ham, der er drengen, der er lavet af guld? Er gullegris under mod dig? Hvad? Gullegris. Hey, jeg må ikke se, Katrine, der kommer og smadrer dig. 142 eller 1000. Fuck, hvor sødt. Det er bare så sjovt, så sjovt. Den skal opgraderes. Og så skal jeg købe det der. Fedt, jeg fik hår. Og fuck, det så sygt ud. Jeg tager... Ej, der mistede jeg alle håret. Lad os se, hvad jeg skal købe. Køber den der. Jeg har råd til at købe heaven. Hvor meget nu det koster? 5 mil. Det er da ikke så meget. Lidt flere penge. Og lidt flere penge. Jeg så den. Der. Sådan. Skal vi have lidt penge? Vi tager lidt penge, vi styrer lidt penge. Så er der så at få købt den etage, så jeg skal bare spare sammen til hive nu.
friends are heathens, take it slow. Ej, hvorfor kan jeg ikke tage den her pistol, Dims? Jeg kan kun tage et sværd, hvad sker der? Jeg gider kun have et fucking sværd. Jeg magter det ikke. Det er anstrengende. Jeg var... All my friends are heathens, take it slow. Jeg har 1 mil. Jeg har 4,8. Ej, for vente. Det har jeg aldrig set. Det har jeg sgu ikke set komme. Ja, jeg sad lige her og var totalt happy på min egen vegne, fordi jeg var så dygtig, og så... Derfor. Oh fuck no, don't bug again. Nej, jeg har så mange penge, det overflower. Det overflower. Og jeg faldt fandme ned ad trappen. Det fucking overflow. What the fuck? Jamen seriously, jeg har overflow. Fuck, det ser godt ud, mand. Det er fucking propfyldt, mand. Det går så sygt langsomt det her, fordi det er sådan... Ved jeg ikke. Need monies. Ej, vi har kun optaget 22 minutter. Ej, what the fuck? Jeg blev sprunget i luften. Der er en douchebag her, der ikke kan finde op for så ordentligt. Du er da næsten råd til at komme til even, kan jeg se. Hvad? Heaven! Der kommer en lille mand. So eating steak Ej. Guess who's in heaven? Guess who's in heaven? Guess who's in heaven? Er du kommet i heaven? Ej, hvad fuck skete der lige der? Jeg blev dræbt. Fanden her, der står en eller anden spasser uden for min dør. Jeg er kommet i den. Ja, der står en eller anden spasser uden for min dør lige for. Jeg kan ikke lide det, jeg gider ikke. Jeg finder stod nu med pistol. Prøv at købe sådan den der dropper. Hey. Dropper til... Det jeg har bare det, hvad det er. All my friends are heathens, take it slow. All my friends are eating
I må godt gå ind og tjekke min kanal ud. Ja, så jeg kommer også til at lægge et link til det nede i beskrivelsen efter videoen. Jeg har ikke taget mine piller, så jeg er underlig. Dark Killer har forladt serveren. Godt. Det har noget idioten. Yes. Endelig nu vi er sluppet af med gul, grøn. Nogen med den grønne. Blå. Jeg kan købe... Nej, jeg kan ikke købe Gods Katana, men jeg kan købe Second Heaven Dropper. Eller Angel's Face. Så jeg tror bare, jeg køber en Big Heaven Dropper. Men jeg bruger bare for at samle nok penge her sammen. Jeg er næsten op på 2 mil. Næsten op på 2 mil. Jeg er næsten. Jeg tror ikke. Så kommer jeg. Og så boller jeg alle sammen. Jeg kan godt lide, jeg vil gerne have en kæreste. Fordi jeg er bare så billig. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Alexander, han gider ikke have mig mere, fordi jeg er en kæmpe nar. Og han synes bare, at jeg er bøsse, fordi at jeg ikke kan finde mig opføre mig ordentligt. What the fuck, hvad snakker du om? Men... Hvad for noget? Det har bare været det værd. Hvad for noget? Fuck, den er stor, den smider store ting. Det måske går. Jeg har ikke taget mine piller, så jeg er underlig. Ja, det kan jeg godt høre. Synes jeg faktisk lige, vi skal sige tillykke til mig, fordi jeg har 12 abonnenter. Tusind mange gange tillykke! Yeah! All my friends are eating steak and snow. Jamen er det ikke den der, hvad nu den hedder? Hedder den ikke Friends? Lego Friends hedder den ikke Lego Friends eller? Nick og Friends. Nej, Katrine, det tror jeg. Ej, det er på, jeg skal snart til Nick og Jay koncert. Ja, jeg kalder det så, jeg skal snart til Niklas og Jannik koncert. Jeg har kraftet at røre med nogle grimme navne. Sorry to say. Jeg kommer fra helvede. Ja, det kan jeg godt høre. Du lyder fandme også som en fra helvede. Ej, Alex, jeg tror fandme alle er smuttet ud. Undtagen også, vi er de eneste. Oh my god. Og så med 2 mil. Jeg tror vist også snart vi skal til at runde den her video af. Vi er optaget i 28 minutter. Men jeg synes faktisk lige, at vi skal trække den til lidt længere, så jeg lige også kan købe mig til event. Jeg har 2,2 mil. Nej, jeg har 2,2 mil. Hurra for mig. Fuck, jeg skal sove. Jeg kan bare se dine fingre inde i vinduet. Er døren åben? Ej. Bare gå ind. Gæt hvem der bukker sig ind i din base. Og gæt hvem der lige er stukket af. Fuck! Helt enig.
Jeg kan ikke lige give dig. Jeg kan stjæle alle dine penge. Nej, men kan jeg. Jeg stjæler 2.000. Nej, du har. Jo. Nej, man kan ikke stjæle penge. Jo, du kan så. Nej, det kan man ikke. Der er penge her. Og det er mine. Jeg har 3 mil. Har du? Hvad er det? 3,4 mil. Og jeg håber fandme, jeg ikke kommer til at købe. Nej, fejlet! Du vil bare lige teste det. Fuck, jeg har mange moneder. Ja, det kan jeg godt se, og jeg er fucking ligeglad. Og jeg har bare sodavand. Og jeg har snart et pose chips i hånden, så det kan jeg bare ikke blive bedre. Og ikke andet at jeg vil også lige hurtigt informere om, at jeg nok kommer til GG Festival til sommer. Der er stor chance for det. Jeg kommer måske til GG Festival. Jeg skal bare lige undersøge lidt, og så lige tømme sparegrisen, så skal det nok gå. Ah, fuck. Nej! Hvorfor? Fuck! You can't take my money. Jeg kan nå at tage dem. Nej, jeg nåede lige at tage dem. Og jeg er der næsten 4,8 mil. Kom så. Gæt hvem der har minikanon. Du fanger mig aldrig. Jeg når op og købe det først. Kom nu. Kom nu. Ja, der er 5 mil. Sådan. Ja, sådan. Perfect. Men der var en, der jeg kan købe lige nu. Jeg går bare i skyerne. Og jeg kan se dig over på den anden sky. Og ja. Nej. Ja, vi skal også vist til at sige farvel nu. Vi skal også sige farvel nu. Nej, det skal vi. Jo, vi skal sige farvel nu. Vi har fucking optaget mere end vores regelmæssige tid. Jeg tror, når vi har optaget 25 minutter sidst gang nu, vi har fucking optaget 33. Okay, jeg tror bare, vi siger farvel, og tak for det, I så med. Og bare ignorer den stemme i baggrunden. Det er bare roligt, vi får snart lagt om noget mere ud. Hvis han gider holde sit gift. Vi laver flere videoer, når den fede dame synger. Og sådan, nu har jeg både den der Heaven Dropper. Og jeg svømmer fandme bare i skyer. Og nu sidder jeg fandme fast i en sky. Og sådan. Jeg har alt op i Heaven. Heaven. Hesven. And we don't like them. Ej, jeg kommer til at gå ud af Roblox. Jeg kommer lige lidt. Jeg tror vist også, vi bliver nødt til at sige tak, fordi I så med. Og håber I nød denne video. I må meget gerne like, hvis I vil se mere af det her eller andre spil, som I kan anbefale. Så ja, det var vist bare det. Så hej!